Hej og velkommen til en lille video. I dag der spiller vi sammen med Billy igen. Og vi spiller bare nogle helt normale duo games. Jeg får totalt enig af den der nye shotgun. Og når jeg selv bruger den, så går det galt. Jeg hader den simpelthen. Altså, jeg spiller nok forkert med den. Det er 100% sikkert, at det er det der grunden til det. Jeg kan bare ikke lide den. Jeg savner pumpen. Og jeg savner taggen faktisk gør damage. Og jeg ved også godt, det er der, hun har pointeret. Jeg er dårlig til sigt med min shotgun. Altså højre klik. Men det plejede bare ikke være nødvendigt. Den gør stadig fint med damage. Det føler jeg bare, den gør mere. Jeg ved ikke, er taggen blevet nerfed? Det må der være nogen af jer, der ved. Om sådan headshot percentage, eller sådan... Hvad hedder det? Ikke headshot, hvad hedder det? Ja, sådan, ja, hvor meget, mange... headshot multiplier er det, det hedder, det der prøver at sige. Opvender sig ned, for det føles bare ikke, som den gør så meget skade mere. Men ja. Vi har nogle games. Det går okay til start med, lidt dårligt til slut. Sådan er det. Man kan ikke slutte på noget højt hele tiden. Ja, lad os komme i gang med videoen. Vi ligner lidt i den hår, hvorfor vi musik sådan der. Jeg er lidt mere golden. Det passer faktisk meget godt sammen, ja. Little bit more white. This looks very nice. Jeg ved ikke, hvorfor han er pikken, den er så cute. Ja, den er cute. Okay. I take slupfisk. Okay, der er sådan en der. Åh, man markerer dem, what? Og der var sådan en kasse rundt om. Du svømmer bare, okay? Ja. Kan du så ikke lige destruct her? Jo. Hej, hej. Lol. Lol. Ja, det er en joke. Ej, jeg er så bange. Men den er ikke... Du kan sagtens komme herovre. Du. I hate sharks. Du. Jeez. Oh, nej. Den tog... Hold det foran mig. Okay. Hvor var minisene? Den er oppe, ja. Åh, den der. Den havde... Ej, noget godt loot, den her. Okay. Det var kæmpe ud. Han er nok ham med tomgun. Skaldede den ene nok. Åh, du. Okay, nice. Kommer flere. Åh, vi kan ikke bygge her. Oh my god, det var heldigt det der. Hun er skaldet. Ja. Men hun er fuldstændig smadret mig, den der tomgun der. Oh. Okay. Det kiggede ikke engang, da jeg så kiggede. Nej. Færdig. Så vil lige nå at reboot mig, inden vi skal videre. En gang til, og den går korrekt. Hun er hit. Hun er 50 ved. 24. En til. Nok. Skadet. We are getting in. Jeg tager pixels med, i stedet for midkits. Okay. Oh, jeg ramte den 91. Det er jeg ikke tilfreds med, det der. Øj, hvor der ramte det andet også. Og så godt bød igen. Der er jo den ene. Okay, men ja. Er de her? De er helt oppe. Jeg er jo der på første. Vi så ham den ene. Han kom bare hele vejen ned, han er cracked. Han ramte ud. Okay, der er ham tilbage. Nice. Det var ikke det, han. Ej, det er dejligt, men jeg har en grab, for der kan du hele vejen op på bakken. Ja, ej, det er lidt OP. Ej, den er lidt strong. Men den er stadig ikke mindre strong end sidste sæson, føler jeg. Hov, den døde jeg. Ja, jeg ramte ikke hængen. Det er... Ja. Jeg troede, det blev nok for heldig. At mit kamera ændrede sig ikke særlig meget, at jeg lagde mig ned. Så jeg var sådan lidt i tvivl om, at du mig. Det var ret akavet, det der. Åh, fik du. Åh! Bøs, to, strøm. Jeg har masser af liv i det game her. Det kunne godt være, at jeg skulle have bygget også, men... Stinks. Har du 6 stinks? Jeg har ingen idé om, hvordan de havde så mange. What? Rammer det der? Nej, det gør det ikke. Ej, det er da med til at irritere. Lige herinde. Kan de ramme mig? Jeg har nakket den ene med stink. Kan de ramme mig? Der er flere endnu. Jamen, kan de der stinks ramme mig? Ah, nej, kan de ikke. En er low. Nokket en. Men han er low. Nice. Clean up crew. Ja. Ej, jeg savner så lidt stinks. De var altså lidt sjov. Der er en big tech, hvis du vil have det. Jo. Så er det ligesom igen, jeg mangler lidt skjold, men... Og liv også, og lidt det hele. Lidt. Der er en chili, men det kan du bruge til en skid. Åh nej. Ja, du kan ikke engang nå at tage den midtkit.
Sad. Hvordan er det, jeg tager op i det hår? Bare rip og rist mig her, det er lige så nemt, tænker jeg. Kan er det ikke? Au, wow, wow! Shotguns er så dårlige! Han har 20 HP. Hvor er han der? Ram 2 der. Gange 50. 88. Jeg rammer ingenting. Knocked. Nice. Jeg rammer ingenting. Jeg rammer noget. Nice. Okay. I hit something! Veninder, de peger altså gode sammen. Kan man, kan man ryste dem egentlig? Ja. Ah. Where's your meat, bro? Kommer længere over. Jeg rødhætte er ramt. Ja, hun er knocked. Nice. Jeg stikker bare af. Ja, okay. Ej, hun blev ramt meget. Nå, det kan være, de skal. Hvad? Åh, oh, den anden er stadig. Oh. Ja. Hun er død. Vent, så den anden var selv. Åbenbart. Kan du høre min dejlige knæse? Ja, den lame. Den lame. Ham henter jeg altså lige. Ham? Okay. Den. Åh oh, nej, nu kommer der en sol. Åh, det går jo, jeg er nødt til at skille launch. Men der får jeg massen for den, så det er fint. Der er marauders også, fuck. Okay, jeg cracker dem begge to. Nukket den ene. Nice. Jeg går lige lidt op. Hun er cracked igen. Nice. Det er godt, du gør det hele. Jeg er nået tæt på at kunne gøre det. Jamen, du gør det stadig. Oh. Okay. Ja, der står vi lige hver sin boks. Jeg skal ikke stå på den. Det er fordi, at det er social dist. Det er på grund af corona. Nå, så, ja. Så skal vi lige... Okay. Vi respekterer ikke corona. Bare åbne op, hvis der er. Jeg går lige op. Her vej. Åh, oh, hvor er han? Skaldet. Hvor er du nede? Stod. Drikker sgu lige igen. Ja. Ham, det er 81. Det er godt, du carrier rigtig meget nu. Jeg laver ikke rigtig noget. Jeg er her bare for at se godt ud. Det er jo godt. Ja, det gør jeg så også rigtig godt. Også det gør jeg ikke. Hun er skaldet. Hun skal bare nede. Det har jeg ikke havde det her. What the hell? Hvor er den henne? Det ved jeg ikke. Hun er low. Åh, jeg får en hjælp ud. Hun er lige derinde. Op. Nu må hun shotte mig. Oh my god! Hun er irriterende! Hvordan er hun ikke død endnu? Det står jeg simpelthen ikke. Ej, hun er bare så low. Jeg hader den shotgun der. Skaller hun dig. Åh, oh, det gør du så. Åh, gud. Der er to tilbage. Går du skal poppe flop op? Nej. Det går du skal gå efter ham. Okay. Eller, ja. En mod en. Han sidder i sin borg. Oh, big shotgun. Ui! Jeg føler, at jeg vil kælde dig ret meget lige på siden. Og jeg, ja, du er mere heldig. Den rammer godt, den rammer godt. Ja, det gør den. Jamen, jeg takker rigtig mange gange for carry. Det er lækkert. Ja. Det bestemmer du. Hvor dør du ikke hende? Pleasant, så. Okay. Han rammer 86 igen, ham der nede. Ja, den har ikke blivet så også mig. Jeg kan se nogle nades. Jeg ved ikke, hvad der sker. Ej, jeg røg ned til ham. Ej, han er kåret mig. Gør det, hvad laver jeg? Jeg har masser af liv. Nok. Nice. Masser af liv. Nej, hun har 4 HP. Jeg havde 1 HP. Jeg skulle måske bare poppe en medkit, men jeg tænkte ikke, jeg overgav det. Ej, man kan lige så godt prøve. Ja. Wow. Men det bare landet, og han gider så bare. Åh, oh, det var en, faktisk en 10-10 landing, jeg lavede der, synes jeg. Det er selvfølgelig uheldigt. Jeg tror der måske, der er en, der hopper ned fra vindmøllen herover og døde. Det er synd. Der vil jeg alligevel have... Jamen, det er lidt uheldigt, når det sker. Jeg har ikke nogen shotguns eller noget. Det har jeg. Jeg vil lige have killet på ham, der var nok. Wow. Han er fuldt skjold. Rimmeldinget ham.
Luksus. Ej, der var, det var måske kanten mod mig, det der, men... Så må han nok... Ej, han hopper bare direkte ud for... Jeg tror måske, han prøvede at give fat i zipline. Det, han ramte bare ikke. Det er hans egen skyld. Ja. Så er det der launchpad, der er. Tror jeg. Ja, hvad er der? Hov for. Okay, okay. Jamen, der er jeg måske blevet så. Ja. Han er bare inden. Okay, fedt. Vi tager til... Nej, vi tager til salt. Gør vi. Det bliver lidt saltet. Ja. Over den nye shotgun. Den er... Ja. Den kommer lidt salt, det gør den altså. We fight? Oh, for sådan. Ja. Jeg kaster en næse ned på dig, så ser vi lige, hvad der sker. Ved mig? Er det ikke i hovedet på dig? Nej. Det. Jeg fik den ene. Så det var mega smart, du er mega smart. Bare så, hvorfor skal de på mig? Jamen, jeg tror, de var lige på dig, det var lige sommer, ikke? Ej, nej, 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 jeg dør til dem, jeg dør til dem, jeg dør til dem. Ja. Eller, det var pissefarligt. Det var et småt tæt på, vil jeg sige. Hov. Jeg kan lide det. Ja, men de kan gå ud til siden, så det er ikke meget. Det kommer ind. Åh, oh, for... Okay... Jeg hader den der shotgun der! Ja, der er to ned i volden. Hvad sker der? Hvad sker der? Nå... No. jeg skulle... Han har 61, jeg skulle bare have ham... Nej, det er ikke godt. Nej, det er det, jeg havde. Åh... Oh, ja, det var også dårlig vej, det. Jeg kan simpelthen ikke... Åh, I'm so bad. Åh, oh, der var sgu den andre. Åh, jeg har ingen hjemme. Nå, det er en på zipline. Zipline. Jeg blev skudt på tre retninger. Der er en lama derovre. Se, det... Ja. Der er nogle år syd også, der begyndte at skyde. Da jeg begyndte at skyde, så ham der var ved at lande, og så kom der en på en jeg fatter ingenting. Det var lidt mærkeligt. Jeg fatter, jeg fatter ingenting. Der. Det er en nok. Ja, han er nede. Han er skyld. What? What? I did something! Yes! Holy shit, I'm a beast. Åh, der er ikke nogen respawn med her. Nå jo. Going in with style. Se, det kunne vi sætte pæner ud, det der. Ikke rammer derfra. Det er ikke en god dag for Kølle Gaming, det her. Nej, en dårlig dag. First landing! Kæft, jeg er god. What? Han havde 20 HP. Det... Du var healet, eller hvad? Nej, jeg tror, han skal være god. Hans ven healer ham, eller carry ham. Mm. Han er ramt tre gange ned. Han er ham, der launcher? Han launcher med sin ven. Kan man det? Åbenbart. Jeg har førstet ham den ene, tror jeg. Nej, jeg nakkede ham fik den anden. Ham. Ja. Okay. Hvad fuck var det? Det er da... Hvis ikke man kunne launch med hinanden. Jeg tror, det er en bug. Okay. Jeg tror, det er sådan, man kan time det, sådan man kan. Jeg tror ikke, man... Ja, det håber jeg da, for jeg ser det vildt OP. Tror jeg. Det skulle man være sidste sæson. Det går godt være, det om. Det ved jeg ikke. Ja. I'm knocked. Not why. I don't know why. Fucking markeret løstak. Først ham. Nå, no, ramt 100. Flækker dem, det skal gøre. Low. Knocket den ene, den anden har 1 HP. Det er du så også. Nej, nej, nej. Okay, okay, okay. Der er nice, fint. Har nice, det. Nice. Skide godt, skide godt. Jeg skulle bare virkelig have ramt den der. Er der bare en? Det ved jeg sgu. Jeg skal bare højt op, eller hvad? Han er skalet. Ja. Han er løbet, han død. Det var ikke ham, for det var alene. Og det tror jeg ikke, det var skin, der er nogen andre. Åh, oh, for satan, der lander der fandme motorer. Motorer. Et af motorer. Åh, shit. Op på helikopter. Jeg er helt væk i dag. Hvad hedder den? Altså, ramte den ene. Ramte 50, han på den anden.
Kommer jeg med en drum gun. Der er nogle andre. Ja, men jeg har ikke noget bevær. Jeg kan gøre noget. Jeg har launch pad. Der ligger minis derovre. Det er en mark. Godt markeret. Lol. Er der ikke nogen bandager? Der er kål her. Nok en over sydvest. Held. Bare lige skænd i solen. Fucking Victor. Nej, fik du... Wow. Jeg ramte ham med RPG'en. Han stod bare... Han stak den bare. What the fuck? Hvad? Jeg kan have. Er jeg inde her? Jo, der sidder jeg sgu... Okay, han sidder bare under en kone. Fedt. Gamer. Jeg skal lade ham. Han død. Er hvad? Er en anden. Der er bare spammet ned i fjorten. This is kind of intense. Yes. Maniac. Det er egentlig mig. Han er crack. Han død. Nice. Ja, oh. Et år fra. Bare prøv at stikke med os. Jeg tror ikke, de er sammen. Ja, er de? Men de stik, de... Hvor er det? Det kan vi ikke være. This is some scrimmy shit. Hvis ikke er den ene, så er det den anden. Så, Nej, jeg når det. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør du. Vi skal ind. Ja, jeg står lige her. Oh. Jeg prøver at hoppe med, Kat. Det er noget så. Ja, det overlever vi sgu ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg fik med, Kat, derind. Tror jeg ikke. Jo. Jeg har ikke noget liv. Gør det! Nej. Ja. Ej, det nyder den, mand. Jeg prøver bare... Jeg... Han var også selv. Var han selv? Ja. Det tror jeg. Ja, jeg tror den er foran tomato nok. Og jeg prøver at hoppe ud, og så jeg kunne få en RPG ind et eller andet sted, hvor man havde bygget det hele af, så jeg kunne simpelthen... Jamen, jeg har brækket liv til at hoppe ud. Ej, det er jo heldigt. Sammen med mig. Han rammer mig én gang. Hov, du dig? Hov. Ja, det var mig. Bare roligt. Jeg nakkede en. Jeg fik to. Tror jeg. En svømmer. Okay. Godt nok meget liv. Jeg synes, de har lidt for meget liv. Ja, lidt. Jeg synes, kunne det variere efter, hvad du spiller? Ja, det kunne være en... Er du fire om at dræbe alligevel? Og... Ja. Men det er meget i solo. Ja, det er det. Guld hunting rifle. Han død. Nice. Han er stadig kortet, what the fuck? Se, det er lidt uheldigt. Bare ned. Sådan der. Kan jeg vist putte på siden nu? Det er lidt spændende, det her. Det er pisse farligt, du var gang i dag. Det er rigtig farligt. Det er lige meget. For healing. Jo, oh, jeg prøver at snipe. For helt ud. Billy, Billy, Jeg stikker den. Au! Ja, væk fra dig. Fik du mit kort? Ja. Nice. Ny regel. Ikke blive sniped. Okay, jeg skal nok prøve. Yes, men lige snak efter mig. Kom her nu. Der var fake hit marker, der fik fordring lige under mig. Det skal ikke. Ikke igen. Ikke tredje gang. Ikke igen. Kan reboote?
Nice. Så er det våben til dig. Hvis det var et det går ikke, det går ikke godt, det her game her. Jeg rammer lidt. 0 kills. Jamen, det er mit game, det her. Det var. Du er helt dernede nu. Men hernede, vi scrimmer. Det er rigtigt. Det var ikke min væg. Det er heller ikke min væg, der. Ja, der kunne jeg ikke lige få endnu hans der. Jeg ved ikke, om jeg kan få dig op. Nej, jeg er hernede. Jeg gemmer mig. Jeg gemmer mig ikke, fordi solen kommer. Fuck, der er en. Ej, skyd mig! Skyd mig! Det er virkelig... Jeg blokker ham. Nå. No. Nej. Ja, det var fandme også en scrim. Ja, det var det, der godt nok. Fucking medien siger, vildt med. Holy shit. Er det noget scrim-agt? Okay, lige har så bare en masse grøntsager og alt muligt. Ja, det er lidt voldsomt nogle gange, synes jeg. Ja, det synes jeg godt nok var lidt. Altså, det er sjovt at prøve en gang imellem, men når det er hver eneste game, så bliver det lidt voldsomt. Nej, det er heller ikke hver eneste game, synes jeg. Ikke så voldsomt som det der. Nej, true. Ej, det er lige to games i træk. Prøv lige en emote. Det var en grim emote. Comtrail. Comtrail, yes, det er nice. Stop.